lave jackknife. Jackknife, den tager udgangspunkt i 45 selvfølgelig. Forskellen, du skal lære at kende forskel på de her to, fordi der er mange, der laver en 45, hvor de svinger med crescent spark, og så lander på sammen. Det kan man også godt i jackknife, men det gør tingene uhyre svært at lave sig, fordi at du åbner ikke i hoften. Når du laver en jackknife, så skal du åbne hofter, det vil sige, at din 45 skal komme herfra, sådan her. Så kan du nemlig få dit ben op bagefter. Så når du skal lave en 45, nu skal du have åbne hofter, altså. Ja, jeg ved. Når du så skal lave en jackknife, så gælder det om, for det første, så er det en god idé at tage et skridt frem, eller som andre gør her, og for at få god rotation, som er meget vigtigt her, fordi du skal ikke forholdsvis langt rundt om i luften. Når du kommer rundt her, så trækker du op ligesom 45, sparker ud, ligesom 45, så trækker du ind her, og rammer med bagsiden af din fod. Laver et hook kick. Hvis du laver 45 med crescent, så er det meget svært at få et hook kick på. Så skal du putte et crescent kick, og det gør det bare så uhyre meget sværere, fordi at du skal køre på to positioner. Altså du skal køre fra en lukket hofte til en anden lukket hofte. Og det er meget svært. Men der er nogen, der kan gøre det. Jeg har set Sandro gøre det. Jeg har set Sang gøre det. Og det er alle sammen ekstremt svært ved det. Jeg har lært det her trick en måned efter, at jeg er 45, stort set. Så det betyder, at det virkelig har noget med at gøre at åbne i hoften. Så jeg lige prøve at vise, hvordan jeg laver en jackknife. I ser, han kommer med en 45, så markerer jeg kun lidt hurtigt, sådan. Og så kører rundt og laver mit hook bag. Så det er en meget hurtigt procedure. Og det er meget vigtigt, altså pointen, nøgleordet det her, det er bare at få åbne hofterne, og det ved jeg, at der er rigtig mange inden for 45, der er sindssygt svært. Men I bliver nødt til det, fordi ellers så kommer I kommer næsten aldrig rundt. Det er så svært. Altså Sang og Sandro, og jeg har set nogle andre lave de får dem måske 1 eller 3 gange. Og så har de svært ved dem igen efter en måned, hvis de ikke øver det. Fordi hvis du gør det med de der lukkede hofter, så skal du øve det konstant. Du skal træne dine hofter konstant, så du gør det. Hvis du derimod lærer at gøre det med åben hofte, så ligesom at lave et round kick her med en åben hofte, så er det meget lettere. Og det er det bonus for mig, der er taekwondo, og der har jeg kørt med round kick i 10 år. Så derfor bruger jeg altid åbne hofter, når jeg sparker. Og det er også den måde, jeg lader 45 på med åbne hofter. Det er lidt sværere måske for nogen, men det er sådan, man skal lave en jackknife. Her er det så igen.